Hvis man har fået lus i husstanden, så skal man sørge for at gå på apoteket og købe en shampoo, som man skal vaske sit hår med. Derudover kan man på apoteket få sig en tættekam. Tættekammen er et meget vigtigt element i behandlingen, og den skal man sådan set bruge hver dag, eventuelt flere gange om dagen, ved at sætte kammen i håret og ellers helt ned til hårbunden, kæmme hele vejen ned. Bagefter kigger man på tættekammen og ser, om der sidder nogle levende lus eller æg. Man skal blive ved med at bruge sin tættekam, indtil man er sikker på, at der ikke er flere lus og ikke er flere æg. Det vil sige, at man skal igennem flere kæmninger, hvor der ikke er hverken lus eller æg i. Og det vigtigste er, at alle i husstanden kommer igennem behandling, og at man er flittig med tættekammen, eventuelt hver dag.